Og ellers så står jeg her midt i den nye udstykning i etape 2 på Smedegade i Hjørting, hvor der er 8 grunde, der lige er blevet byggemodne og klar til salg. Grunden på omkring 1000 kvadratmeter, og så får priser for godt 400.000 kroner stykket, hvor man kan blive del af et velfungerende lille fællesskab, lokalt fællesskab, hvor der er stærkt sammenhold, og der er handelsmuligheder, der er mulighed for at komme frem med kollektiv trafik og transport. Jamen, man bør flytte til Hjørting, fordi det er en rigtig dejlig by. Vi flyttede hertil, mig og min mand og vores 2 børn. Der er dejligt højt til loftet, og vi får en hel del mere for pengene herude. Byen har et rigtig godt og rigt foreningsliv, og der er rigtig mange forskellige ting, der foregår nede i hallen, både for børn og voksne. Aktuelt har vi lige indviet cykelstien fra Hjørting til Gylling, hvor skolen ligger. Så jeg kan kun give de varmeste anbefalinger for, at man kommer ud og kigger på de grunde, der er her i Hjørting, som jo ligger midt i Odde Kommune og midt i naturen.